God, that flash. Oh, that hack. Jeg begynder at sætte hack på nu. Jeg elsker at sætte hack på. Det er lige hvad jeg har lyst. Oh my god. Ham jeg spiller sammen med, ikke? Han er verdensmester. Det var sgu ikke. Vil du sige noget var, din lille bandit, var? Det der så I ikke. Det så I ikke. Kig væk. Jeg mener det, kig væk. Noobs, man. Putin. Det der med, der er en, der skriver engelsk, ikke? Jeg begynder at græde. Virkelig, jeg begynder at græde. Åh. Jeg begynder at græde der. Det kan vi så ikke se. Han er slet ikke, når han går. Det må jeg sgu indrømme. Han laver lige så meget som Putin, når han... Ja, det skal vi ikke tale om. Der er små drenge til stede. Tusind tak, ham nu bare. Tak. Tak videre i dit liv, ja. Jeg holder munden, ikke? Jeg bliver mobbet i skolen, ikke? Så jeg lige være med det der. Okay, bare være klar, han er ADP, og det er den længere pistol der. Pas på flash, ja. Han kommer nu, op, han kommer nu. Kig. Flash, væk. Godt, dygtigt. Skyd ham, vær klar. Skyd ham for helvede. Ja, godt, dygtigt. Jeg er klar til at skyde. Du kan gøre det, ved du. Du er smuk. Den ADP, jeg prøver at kaste ned, ikke? Tag en ADP. Oh my god, prøv ikke at tage den ADP. Jeg sagde til dig, at du skulle tage den ADP. Oh my god. Det er at spille, please. Du kunne spurgt. Jeg skulle da lige om du ikke kan bruge ADP. Min mor kan ikke bruge